stadig knalder. Han bliver vild. Hvad skal jeg spørge? Nej. Hvad skete der i går? I går der spillede vi en koncert på et hospital ude i Hørsholm, og nu kører jeg over for Taxa Gul, eller Taxa Grøn. Woo! Shit. Og det var en sindssygt fed koncert. Det var en lukket fest, og det var et forladt hospital, hvor der bare foregår alle mulige underlige ting. Der er kunstnere og kunstprojekter i gang, som jeg mener, hvis det er arrangeret af kommunen eller et eller andet sted. Og så er der koncerter og lydeksperimenter og altså alle mulige underlige ting over det hele. Og vi var så heldige at blive en del af det. Hvordan fik I det på benene? Ja, det er så sjovt. Vi mødte to fantastiske personer, der hedder Hugo og Lama. Og det mødte vi i metroen i København. For en måned siden, fordi at de havde noget mærkeligt tøj på, og vi syntes, det var værd at snakke med dem. Og så tog vi ind på staden og hørte en koncert, og så spurgte de, om vi kunne komme ud og spille en koncert på deres hospital her til oktober. Det ser vi ja til. Og så er vi så privilegeret at have Bo Kofod med, som har taget sin tid ud i sin kalender til at gå og filme og datere alle ting, som vi hverken selv kan huske eller kan se. Og så er vi så heldige at have Alexander med, som hjælper os med at lave lyd og sørgede for, at i går overhovedet fik koncert til at lyde nogenlunde, fordi ellers tror jeg, der har været feed og problemer hele vejen igennem, hvis ikke det For mig var højdepunktet at få lov til at kaste tv ud fra 4. etage. Et tændt tv med forlængerledning, så den var tændt hele vejen ned faktisk. Det var fandme en drengeorkontrol, der kom derop. Så var vi inde og ligge i nogle kapelbokse, de der metalbokse der, hvad der nu er for noget. Det var stearinlys, det var super fedt. Men forhåbentlig så bliver lyden rigtig fed i aften, så kan vi optage den, og så kan vi vise jer det nye nummer, som vi spiller på, som er Oracle. Og det er blevet meget velmodtaget i går. Og var det det sidste nummer, I spillede i går? Ja, det er det sidste nummer. Det er også det seneste, vi har skrevet. Men vi skal ind til lydprøve nu ind på staden, og så kan vi catch up med jer der. Ses senere. Ses senere. She was not alone. The iron